Ja. Trash Talk TV. This time. Not in English, men på dansk. For vi laver en speciel udgave af Trash Talk i dag for danske fans. Hvor vi laver en optakt til den danske holdfinale. Til dem, der skulle være i tvivl. Danske fans ved nok godt, hvad jeg snakker om holdfinale. Så er holdfinalen i år mellem Kastrup Marlby og Greve. Og det er selvfølgelig ingen hemmelighed, at jeg er fra Greve. Og jeg har så hentet første herresinglen fra Kastrup, Kasper Ydum, ind. Kasper, vi kan jo hurtigt blive enige om, at I chanceløs finalen. Ja, det er sjovt nok, sådan ser jeg det ikke. Altså jeg ser det klart, vi har vundet grundspil, vi har vundet mellemspil, så jeg ser det jo også som favorit. Men altså, Golden Set sejr hjemme i Greve, en 4-2 sejr i Kastrup i mellemspillet, hvor den burde have blevet 5-1. Damedoppen vinder I. De næste 5 kampe, der er vi favorit. Sjovt nok, så ser jeg det ikke. Altså hvis du løber igennem, så prøv at løbe igennem. Bare for sjov. Okay. Jeg vil måske give dig 5% chance for at vinde over Kenneth. Det er muligt, det sker ikke. Altså vi kan jo lynhurtigt se, at kampen mod Vestjylland her forleden dag. Kenneth er åbenbart til at snakke med i øjeblikket. Der er ingen, der siger, at jeg er favorit overhovedet. Kenneth er stor favorit. Men muligheden er bestemt til stede. Hvor mange gange har du spillet med Kenneth? Efterhånden en del gange. Har du nogensinde vundet et sæt over? Ja. Hvor mange gange? Til kampe 1. Så chancen for, at du vinder 2 i streg, er ikke så sandsynlig? Nej. Okay. Ikke umiddelbart. Så lad os se på den måde. Lad os se det gamle frem og tilbage. Okay, du har 5% chance for at slå Kenneth. Damedoppen vinder I, okay, den er 1-1. Så lad mig spørge dig. Lad os tage anden hersingen. Hvordan vurderer du den? Mellem Fischer og Jens Christian? Ja. Umiddelbart så kan jeg ikke huske, hvornår der er sådan, Jens Christian har vundet over Fischer. Han har været tæt på gang. Det er klart, at Fischer spiller ikke single mere. Men det er jo ikke nogen hemmelighed, at Fischer ved, hvad man skal spille. Men lad os have 2 faktorer med ind her. Fischer spiller dobbelt. Ligegyldigt hvad han siger, så træner han ikke single mere, fordi han går og spiller fuldtidsdobbelt nu. Skadet i skulderen, ikke med i jeres semifinale. Hvis man ikke spiller en semifinale i det forhold, så må en skulderskade betragtes som alvorligt. Det vil sige, at han har ikke kunnet træne optimalt op til den her semifinale. Okay, han har haft det psykiske overtag over Jens Christian. Enig med den her. Er den ikke tippet over til at blive 50-50 frem for 60-40? Det synes jeg ikke. Det var 50-50 sidste gang, vi spillede i Kastrup. Jens Christian havde alle muligheder for at lukke kampen, men gjorde det ikke. Så jeg kan ikke se, hvordan han skulle kunne lukke en kamp i en finale, hvor det lige pludselig gælder mere. Garanterer du en sejr til Kastrup i den her? Vi har simpelthen. Ja, det gør jeg. Okay. Så lad os gå over til damesingen. Da vi startede sæsonen, var det Kastrups sikre kort. Da vi nåede mellemspillet, fik Livian modbevist, at det er et sikkert kort. Finalen her. Tine, masser af finalerfaring. Vivian, ingen finalerfaring. Hvordan vurderer du den her kamp? På papiret helt åben. Det er klart, at Tine vinder kampen til sidst, men jeg synes, den er helt åben. Grunden til, at jeg siger, at Tine vinder den, det er lidt, at som selv siger, hun har mere erfaring med at stå i de der finaler. Man har været meget inde på det, om det betyder lige så meget for de udenlandske spillere at vinde et dansk mesterskab, når de står, man har set Pil Jan står der før, ikke rigtig have den samme motivation som de danske spillere, fordi det betyder måske lidt mere for de danske spillere. Mm. Så derfor tror jeg, at den ekstra motivation kommer til at være afgørende i den her. Men vent den om, at Tine skal ikke spille for Team København, som vi kommer til næste år. Hun har spillet masser af kampe. Er motivationen ikke spillet? Team København, men BS København. Ja. BS København, så. Ligegyldigt hvad, så er det et bundhold. Nej. Okay. Men lad os også holde lidt ved damesingen, hvor vi siger, at vi er enige om, at den her kamp, den før i tiden vil være Kastrups sikre kort. Nu her, der er den tippet over til at blive lidt mere åben. Det kan også putte mere pres på de andre kampe, at man lige pludselig har et kort, der ikke er lige så sikkert, som det har været. Enig. Det gør da, at holdkampen sådan er mere åben, og sætter mere pres på alle sammen. Ja, jeg ser Tine som en svag favorit, men åben kamp. Hvad med, så lad os køre direkte over til herredoppen.
Og så vil jeg godt spørge, selvfølgelig er der ting, som ikke kan siges på det her trash talk. Er Carsten Mogensen med? Det kan jeg ikke, det ved jeg ikke. Ærligt. Vil du, hvis du var Michael Søgaard, hvis du var træner, ville du putte ham ind i DM-finalen? Jeg går ud fra, at man ikke er så dum, at man putter ham i mixed-upen, som en af de kampe, man skal vinde. Vil du sætte ham i herreloppen? Eller vil du stadigvæk putte Jannik eller dig selv ind, hvis du er Søgaard? Jeg har ikke set Carsten træne. Jeg ved ikke, hvor langt han er nået i sin gennemtræning. Okay. Men jeg synes ikke, at man skal tage en chance og sætte ham ind, hvis han ikke føler sig klar. Okay. Men lad os antage, at herreloppen, den hedder Søgaard og Jonas. De vil chanceløse mod at bruge påske. Ja. Så den vil du godt 100% give til Greves fordel? 100% det kan man aldrig, men jeg vil godt gøre det til store fordel. Men hvis vi så nu har vi delt damesingen og første herresingen. Du har garanteret en sejr af anden herresingen. Du har givet... en hver. Ja. Herreloppen og dameloppen, en hver. 2-2. Så er der jo åben i damesingen. Ja, okay. Så er der mixed up tilbage, som skal... Ja, okay. Vi går. Roll now. Ja. Og så er vi tilbage. Så er der mixed up tilbage, Ødum. Hvor jeg næsten giver til svar, der mener, vi vinder. Er vi ikke vinder? Der vinder ikke. Er vi vinder? Ja. Okay. Eller hvad? Altså det synes jeg er det. Men skal jeg lige minde om, at Helle Nielsen i en grundspilskamp, da de spillede, stort set ikke kunne sørge, da vi nærmere os afgør den bold. Det kan jeg sagtens huske. Jeg tror, der bliver ikke mindre pres på NK-ballen. Tror du ting som det her, det kan være en faktor i, om hvordan den her kamp bliver afgjort? Vi så at Lamper og Donna Keller slå ikke en fantastisk mixed-up, men trods alt er det Tony Gunnermann og GLM. Tony Gunnermann, som ikke spiller mix, og GLM, som kun spiller med Nathan. Ja, det er stadigvæk to, der kan spille. Det er ikke to, de henter. Det er ikke to, der henter ud fra gaden. Men altså, nu sidder vi og snakker som om, at holdet er sat. Det, jeg synes, der er godt ved Kastrups hold, det er, at der er flere muligheder. Ja. Vores dameloppen kan stilles på mange måder, alt efter hvordan vi spiller i mixen. Vores herredobler, vi kan sætte en herre over i mixen. Så fordelen fra vores side, som jeg ser det, det er, at vi har mange kort at spille på. Der har Greves hold er sat. Der er jo en teoretisk mulighed, at Kenneth Jonasen, han laver the move og kører påske i mixen sammen med Donna, fordi han tror på, at de kan vinde. Ja, så sælger de så selvfølgelig herredoblen. Man sælger jo ikke herredoblen. Man sælger ikke, men man må jo alt andet lige mene, at Mathias, han har et niveau, der er højere end jeres bedste herredobler, og så også mene, at Lamper og Søgaard er måske lige, så man måske mener, at man er bedre matchet i herredoblen på den måde, at man er i mixed-up. Men okay. Men vil det ikke være tåbeligt at sætte en herredoble på spil? Det vil være tåbeligt, men man kan aldrig vide. Man kan gøre ting. Det blev ikke gjort i den her semifinal, hvor det kunne lade sig gøre. Lad os så hoppe direkte over til Golden Settet, hvis den bliver 3-3. Hvis. Godt. Greve vælger selvfølgelig damedoppen fra. I vælger selvfølgelig herretingen fra. Eller hvad? Ja, formentlig. Gør I det? Det kommer an på, hvordan det er gået, men det bliver måske ikke den første. Har du nævnerne, lad mig spørge dig. Har du nævnerne til at slå Jonasen i det Golden Set, der skal afgøre det hjemmefinalen? Hvis det skal til, så ja. Vil du høre hemmeligheden? Vi sætter ikke Jonasen i herretingen. Vi sætter Lars Påske i herretingen. Ja. Så tager vi ikke. Godt nok. Manden med is i blodet. Godt. Herretingen væk. Så nu begynder det at blive interessant. Sidste gang Kasse på Greve spillede, var det mixed up, der var Golden Set. Så bliver der valgt, så vælger I vel formentlig herredoppen fra. Ja. Godt. Hvad med dametingen og mixed up? Hvad vil du helst spille? Altså nu kan jeg jo ikke komme til at spille damesingle. Hvilken chance vil du helst have? Tror du Tine? Det er også sådan lidt... Jeg ser begge muligheder som meget åbne. Altså igen Tine, hvordan det er gået i den første kamp. Mixen, der har lige pludselig begge hold mulighed for at lave en god mix. Så den er også åben. Og det er jo også det, et Golden Set skal være åben. Så
Meget spændende. Men lige for at runde den her DM-final af. Det bliver jo fantastisk spændende at komme ind og se den. Det er det værd. Men hvad vil du pege på som den afgørende faktor? Måske ikke lige hvilken kamp til hvilken side. Er der nogle ting med din finaleerfaring, som du vil pege på? Det her, det kan man bare fordel af ind i KB-hallen. Som jeg ser det, så har Kastrup en stor fordel i, at klubben har stået derinde mange gange før. De har vundet DM-guld mange gange før, så de ved, hvad der skal til. De spillere, som er på holdet, har alle sammen stået i en finale før, ved hvilket pres der er på. Så det er klart, at den fordel kan meget nemt komme Kastrup til gode. Okay. Jamen Ølum, vi vil takke dig for at ture stille op til det her interview. Ja. Og husk så, at finalen det er i KB-hallen den 17. april. Og 18.30.